Jan Christensen, og jeg er lærer hos Mikroprint. Jan, når jeg nu tænker på en grafisk tekniker, så vil jeg jo tænke, at det er sådan nogen, der trykker bøger eller store plakater. Men sådan er det ikke helt her. Nej, vi trykker ledere med sølv og grafit. Vi kører lige for tiden kører vi AMBO, som er EKG-elektroder. Men ellers så har vi mange forskellige opgaver, blandt andet mile til opvaskemaskiner og candy hoover, som også er til opvaskemaskiner. Vi kører også på BSH, som er noget for Bosch, Siemens og Houseguard, som er noget helt nyt, hvor vi kører på metalvæv, og at vi skal køre leder på 50 mm. Så det vil sige, det I trykker til, det er for at holde øje med, hvordan hjertets rytme for eksempel er på et sygehus? Ja, blandt andet. Det er AMBOs EKG-sensor, vi trykker. Abenas voksenblære, det er til at kunne måle, hvornår at blæen den skal skiftes. Nu møder du forholdsvis tidligt om morgenen. Ja. Hvad er dine arbejdsopgaver? Jeg starter ud med at få tændt maskinen. Ja. Og så går jeg de rammer efter, vi skal bruge til dagens produktion. Og så begynder vi lige så stille at indstille maskinen. Og så begynder vi at stille op, altså hælde farve på rammen og begynder at trykke det, vi skal lave i dag. Og så går rigtig meget af tiden, det går med at stille ind, sådan at det passer perfekt. Og så efterfølgende, så når vi har godkendt trykket, og det sidder, som det skal, så går meget af dagens opgave med egentlig at holde øje med og hælde farve på rammen. Sørge for, at trykket det stadigvæk sidder, som det skal. Din allerførste dag herude i lære, hvordan var det? Den var spændende. Den var også hård. Jeg vil sige, det første lange stykke tid, hvor jeg var i lære, der er jeg meget træt, da jeg kom hjem, fordi man får virkelig proppet hovedet fuldt med viden. Ellers så er det jo bare at så hoppe i arbejdstøj og så komme i gang. Ja. Kunne du bruge noget af den viden, du har lært ude på skolen og tage med herud? Nogle af tingene. Altså, det var en meget anden verden, man kommer ud i. Til at starte med, jeg vidste ikke, man kunne lave det, vi gjorde i serigrafi. Så meget af tiden den gik med at få vendt hovedet rundt til, at, hvad det var, man stod med. Og altså, at det var altså noget, folk skulle bruge. Det var noget, der skulle holde. Så man skulle være sikker på, at det var i orden fra starten. Nu, vil jeg sige, efter 3 år, så ligger mere eller mindre på ryggraden. Hvordan har du det sådan? Du har mange kollegaer, kan jeg se. Ja. Hvordan har du det sådan kollegaer iblandt sådan? Vi står 3 mand på maskinen, og der, da jeg startede på maskinen, der var det meget svært, fordi jeg kom ind sammen med 2 personer, der har stået sammen i 10 år. Ja, okay. Så lige og så finde sit fodfæste og passe ind, det var hårdt i start. Men altså, der er ikke nogen herude, der ikke har taget godt imod mig. De har alle sammen vil dele deres viden med mig. Der er ikke nogen, der har holdt noget tilbage. Nu kan du fortælle lidt om din hverdag med den her maskine her. Hvad har du ellers prøvet herude? Jamen, til at starte med, da jeg startede herude, der fik jeg lavet en uddannelsesplan. Den fulgte jeg den første uge. Så sagde jeg, så vil jeg faktisk gerne ud og have lov til at stå ved maskinerne. Så havde jeg en med, der sådan holdt øje med og lærte mig, hvordan og hvorledes jeg skulle stå og trykke. Så småt så har jeg bevæget mig lidt rundt, så har jeg været herinde i vores færdiggørelse. Men jeg har også været op på vores tegnestue, og jeg har været nede på vores anden fabrik. Så jeg faktisk, altså jeg har haft en uddannelsesplan, men jeg har selv været meget med til at støbe, hvordan min hverdag skulle se ud. Det lyder da mega fedt. Og hvad så, når det er sådan, at du så er færdig? Du er færdig her til sommer? Ja. Hvad skal du så derefter? Så er jeg så heldig at få lov til at blive. Så jeg har faktisk allerede skrevet under på kontrakten. Tillykke.